Nå, men det der... Jeg vil lave den her med. Sådan her. Den lidt. Lidt til lidt ud. Sådan. Så går det godt. Og så kan jeg lidt... Det er så godt på mig her. Ej, det er okay. Ej, okay. Jeg vil se det sygt ud. Det kommer ned, og der steder her. Så er det færdigt. Ej! Ej! Jeg skal også stå til for det der. Jeg vil ikke komme til at... Jeg er ramt i armen. Så siger det til. Der kan man ikke se noget. Det er godt ved det. Ikke problem. Så er det mig. Jeg har faktisk holdt for langt ud, men du selv kun har fået dig. Det går bare til små doser. Ej! Du er så dum, man. Det er noget råd med. Har du taget billederne?